Hvert år rammes 3.500 danskere af hjertestop uden for hospitalet. Cirka 10% bliver i dag reddet. Det kan vi gøre meget bedre. Langt flere kan reddes ved en effektiv og øjeblikkelig førstehjælp ydet af de mennesker, der står lige ved siden af eller kommer forbi. Muligheden for at redde en person med hjertestop er en kamp mod uret. Resultatet af forsøget afhænger af en hurtig indsats med hjertemassage og stød for hjertestarter. I redningsberedskabet anbefaler vi hjertestarteren PowerHeart AED. Hjertestop rammer pludseligt og uden varsel døgnet rundt. Det er vigtigt, at du bevarer roen. Forsøg at kontakte personen. Tal højt, kald på personen. Rusk personen i skulderen. Får du ingen reaktion, er personen bevidstløs. Sikre dig, at personen ligger på et fast og plant underlag. Kontroller åndedræt. Skab frie luftveje som vist. Se, lyt og føl. Kan du ikke konstatere et normalt åndedræt, har personen hjertestop. Tilkald straks hjælp. Ring 112. Hvis du er alene, råb op om hjælp. Påbegynd straks genoplivning af personen. Blot hurtigt brystkassen, klip eller skær om nødvendigt tøjet op. Placer din håndrode midt på brystkassen mellem brystvorterne som vist. Tryk brystkassen en tredjedel ned og slip. Tryk cirka 2 gange i sekundet, svarende til 100-120 gange i minuttet. Du må ikke stoppe med hjertemassagen. Få andre til at hente hjertestarteren. Er du alene, fortsæt med hjertemassagen, råb om hjælp. Gør personen klar. Sikre dig, at personens brystkasse er tør. Eventuelt kraftig hårvækst fjernes, hvor elektroderne skal placeres. Åbn låget på hjertestarteren. Gør som den siger. Åbn elektrodepakken og tag elektroderne ud. Træk en elektrode af plastemballagen. Sæt en elektrode øverst på det nøgne bryst, som vist. Sæt den anden elektrode nederst, som vist. Rør ikke ved patienten. Rytmen analyseres. Stød anbefales. Lader op. Hold afstand. Tryk på den blinkende knap for at afgive stød. Stødet er givet. Se efter livstegn. Hvis ingen, start hjertelungeredning. Giv 30 kompressioner. Giv så 2 indblæsninger. Giv 30 kompressioner. Giv så 2 indblæsninger. Fortsæt genoplivningen indtil redningspersonale tager over. For at sikre en effektiv genoplivning anbefales det at skiftes til at give hjertemassage hver andet minut, hvis I er flere. Hold ikke pause. Følg instruktionerne for hjertestarteren og bevar roen.